Godmorgen og velkommen til How to Weather. Vi hedder Nicholas Nikas og jeg er sværter her på How to Weather. I dag har vi en udvidet udgave af vejrudsigten, men vi vil selvfølgelig som altid give en 6-dagesprognose med temperaturer og nedbør. Yes, og eftersom det er en special edition, så har vi valgt at forklare om Danmarks uregelmæssige vejr i form af vejrfænomener, i form af varmefront, koldfront, polarfronten og frontnedbør. Vi starter med dagens vejr. Dagens vejr. Yes, vi starter op med at kigge på temperaturen i Danmark. Vi har en indkommende varmefront her fra vest, der kommer ind over Vestjylland, hvilket resulterer op i meget høje grader, 13-14 grader på vestkysten. Mens herinde på Sjælland kan det godt komme op på, eller ned hedder det vel, på de 5-4 grader. Det var så dagens temperaturer, og vi går nu videre til nedbør. Og som vi kan se på kortet, er der lige nu en del nedbør over Danmark. Og det skyldes til dels, at vi er på vej ud af polarfronten. Og det skaber et lavtryk, som kan ses heroppe. Og det der skabes lavtryk, det gør, at luften stiger til værs. Og derved skabes et lavtryk. Når luften stiger til værs, vil den derefter blive afkølet, og det bliver til at regne, som vi også ser på kortet. Og vi har vores reporter ude i felten, Andrea, som har stået med en gammel dame og vil forklare os meget mere om de her spændende fænomener. Over til dig, Andrea. Hej og velkommen til How to Weather læserbrev. I dag har vi Grete på den anden ende af linjen, og hun har nogle spørgsmål til vejret i Danmark. Hej Andrea, jeg hedder Grete. Jeg vil gerne vide, hvorfor vejret skifter så meget i Danmark. Fordi når jeg er ude og gå med min lille hund formiddag, eftermiddag, så skifter vejret, og jeg ved ikke, hvad for noget tøj jeg skal tage på. Så kan du svare mig på det? Ja, Grete, tak for spørgsmålet. Vejret i Danmark skifter så meget, fordi at vi afhænger af polarfronten. Polarfronten er en vindcelle, der ligger nord på verdenskortet. Hvis polarfronten går her, så ligger Danmark et eller andet sted indimellem på kanten. Polarfronten buer, og det afhænger lidt af årstider og andre forhold, hvordan den buer. Og derfor passerer Danmark mellem polarfronten, eftersom den rykker sig fra vest mod øst. I det polarfronten rykker sig, så skubber den luften, hvilket skaber et højtryk og et lavtryk. Og det er derfor, vi ofte i Danmark skifter så meget mellem et vandrende højtryk og et vandrende lavtryk. Og det påvirker selvfølgelig vejret. Jo, regn og sne påvirkes af polarfronten, fordi at den her polarfronten vandrer hen over verden, der bliver der dannet et lavtryk og et højtryk. Det er sådan, at luften kan indeholde mest fugt og mest vand, når den er varm, og ikke så meget, når den er kold. Det vil sige, at når den varme luft passerer og kommer ind i polarfronten og bliver nedkølet, så begynder det at regne. Og derfor så regner det ofte i Danmark, når vi ligger på kanten af polarfronten. Det vil sige, her vil det regne, og her vil det regne. Og så ofte så kommer der en dag eller to, hvor det regner, og så kommer der 3-4 dage, hvor der ikke er noget regn, og så begynder det at regne igen, fordi vi passerer polarfronten en gang til. Ja, Grete, mit råd er til dig at tage rigtig mange lag tøj på og altid pakke en paraply med i tasken. Fordi at når polarfronten passerer os, så dannes der frontnedbør. Og så skal man helst være parat. Hej, jeg hedder Asta, og jeg vil nu fremsige vores 6-dagesprognose for jer. I morgen der vil der komme en del nedbør, og vi har en frisk vind fra sydvest, som I kan se her. Og det er fordi, at vi lige har passeret et højtryk. Og så hen over ugen, så vil vinden aftage, og det vil blive mere skyet, og der vil ikke komme så meget nedbør. Torsdag har vi mulighed for en lille smule sol, hvis vi er heldige, og der er stadigvæk en frisk vind fra sydvest. Og når det her højtryk så er passeret, så vil der komme et lavtryk her de dage, hvor vi får skyet vejr, og temperaturerne vil her i næste uge falde en del ned omkring de 5 grader. Ja, inden vi runder af for i dag, så skal vi lige se dagens vejrtegning, som er tegnet af Amalie. Den har 5 år fra Allerød. Meget fin. Ja, og så vil I have en dejlig uge.